Jeg har personligt selv skiftet scene et par gange i min karriere. Jeg har ladet mig inkludere i nye sammenhænge og miljøer mange gange. Fra EDB-assistent til toldbetjent, til skuespiller, til teaterchef og lærer på Statens Teaterskole, til politiker og borgmester, for nu at have søgt tilflugt i Belgien som leder af det Danske Kulturinstitut der. Det giver naturligvis, og det indrømmer jeg, en vis restløshed, men det giver også en mulighed for at se tingene udefra. I min tid som skuespiller og teaterchef, der gik jeg troligt i teateret 2-3 gange om ugen. Så var der en lang periode, hvor Rådhuset slugte langt de fleste af mine aftener. Men de sidste par år, der har jeg forsøgt, og jeg siger med vilje forsøgt, at tage teatergængeriet op igen. Og jeg indrømmer, at det er ikke blevet til meget mere end en gang om måneden. Og velvidende, at jeg generaliserer, og med frygt for, at jeg ikke slipper levende ud af landet igen, så må jeg indrømme, at jeg alt for mange gange har været vidne til en lang række af sjuskede, skabagtige ligegyldigheder. Dansk teater, og for den sags skyld også meget film og meget tv, er selvoptaget, ekskluderende, uvedkommende, pinagtig, med en grusom mangel på større eftertænksomhed, tyngde og dybde. Noget af det, skal jeg skynde mig at sige, er vanvittigt underholdende, og jeg erkender blankt også for åbent tæppe her i dag, at jeg både som skuespiller og også som teaterchef har været en del af alt dette. Jeg har sprunget over, hvor gærdet var allerlavest, men jeg sprang også længere væk. Jeg kunne ikke holde det ud mere, hvis jeg skal være helt ærlig. Når jeg tænker på teateroplevelser, hvor jeg virkelig er blevet rørt, og hvor jeg har følt, at det hele har skælvet, hvor nærværet på alle planer var til stede, ja, så er det, når jeg har set nogle af Contacts forestillinger, eller jeg har besøgt Dans i Nordvest, eller hørt de unge fra Ghetto Gourmet. Her der begynder det hele lige pludselig at betyde noget for alvor. Både for de unge mennesker, amatører på scenen, og for mig, både som ganske almindelig tilskuer, skuespiller, og som jeg dengang var det, også som politiker. Her blev det væsentligt, her blev det vedkommende, her blev der holdt et spejl op foran naturen. Men når jeg så relativt kort efter, at jeg er trådt tilbage som borgmester, ser tilbage på mit eget virke, ja, så er der 2 initiativer, som jeg er stolt af at have stået i spidsen for at have gennemført her i København. Den ene af de ting, jeg er stolt af, ja, det er bylivspolitikken, metropol for mennesker, der blandt mange andre ting også indeholder en mulighed for at sikre byrum, hvor der er plads til mangfoldighed, plads til kreativitet, og inklusiv i dette, ja, der er der også helt konkret en meget kraftig liberalisering af adgangen til at bruge byrummet aktivt til koncerter, teater, performance med mere. Og den anden ting, som jeg er overordentligt stolt af, og som min efterfølger, borgmester Anna-Mie Allerslev, sikkert vil tale mere om, når I skal møde hende på Københavns Rådhus i aften, ja, det er medborgerskabs- og inklusionspolitikken blandt der i byen. Den blev vedtaget på sidste års sidste og mit personligt sidste borgerrepræsentationsmøde i december. Her der slås det fast, at i København der taler man i de kommende 4 år ikke længere om integration, men om inklusion. Politikken slår fast, at inklusion betyder følelsen af at høre til. Politikken bygger på 3 præmisser. Forskellighed er en styrke. Alle skal have en mulighed for at være med. Og endelig, medborgerskab kommer alle ved. For det første, bland dig med mennesker, der ikke ligner dig selv. For det andet, bland dig i lokale beslutninger og initiativer. For det tredje, husk altid respekt og tolerance. Og for det fjerde, gør en indsats for at blive en del af et fællesskab og åbne dine fællesskaber for andre. Så lad dette være min opfordring til dansk kunst- og kulturliv. Lad dette være prologen til det sceneskift, som er livsnødvendigt for dansk scenekunst i de fleste af dens former. Og så drop alt det der med, det er altså mærkeligt at blive genkendt i Netto. Jeg ønsker jer en rigtig god konference og glæder mig til at læse udkommet. Tak.